Nødvendigt og helst sæbevand. Det må maks være 50 grader varmt. Den her, den skyller. Den knap, så når man trykker den ind, så skyller den. Den knap, vi har her, den suger. Så den trykker. Vi starter med det, at vi lægger den lige blød, så det bliver nemmere for af. Så har vi bare sådan her. Nu, når den har ligget blød lidt tid, så trykker vi den ind til den suger. Renser her, og det fjerner nemt olie og andet snavs fra måtten. Ja, og så hælder vi det her tekstilrens ned i beholderen. Og så skruer vi lige låget på. Husk altid at tage sikkerhedsudstyr på af sikkerhedsmæssige årsager. Jeg kan ikke få den her på nu. Så skal jeg gøre sådan her. Vi klipper lige luden ud, ikke også? Og så flyver vi. Så er vi færdige, og så har du en helt ren måtte.